Siden Irma åbnede sin første butik, er der lagt mange æg og drukket meget kaffe. 128 år med madglæde. Det fejrer vi på lørdag med uimodståelige tilbud fra kl. 8 og helt til 21. Vi ses til fødselsdag i din Irma eller køb på irma.dk og få leveret til døren.